Vi står her kort tid efter kampen er slut. Vi vender 1-0 over Hobro i en meget, meget vigtig kamp, og vi har fanget kampens spiller, Frederik Fesker. Og Frederik, dejlig sejr. Det var det i hvert fald. Det var fortjent, synes jeg. Jeg synes, vi arbejder stenhårdt for hinanden, og vi kom frem til nogle gode omstillingsmuligheder i anden halvleg, men det vigtigste er, at vi arbejder stenhårdt for hinanden, og vi holder nullet igen. Det var rigtig vigtigt. Og nu kunne jeg sidde ind i omklædningsrummet her efter kampen. Der var skrevet med meget, meget stort på tavlen derinde. Sammenhold, er det det, der holder hele vejen i dag også? Jamen det tænker jeg, ligesom de sidste to kampe, så arbejder vi bare stenhårdt for hinanden. Vi lukker de rigtige rum ned. Vi sørger for, at de får lov til at slå de indlæg, som de skal. Og så står mig og Dean og resten af forsvaret klar til at hætte dem væk, når de så kommer ind. Så jeg synes, vi står godt i kæderne, og vi gør det, som vi er gode til. Samtidig så synes jeg, vi er farlige på omstillingerne og har egentlig muligheder til at score flere mål, end vi gør. Og igen, holder dem fra chancer, så vi er godt tilfredse med kampen, som den er forløbet. Og nu må man sige, at de sidste 4-5 kampe, der har været her, det virker som om, vi har fundet formen og intensiteten på det rigtige tidspunkt. Ja, det synes jeg helt bestemt. Altså, som sagt, jeg synes, vi står bare godt i kæderne. Vi kender hinanden, vi kender hinandens styrker, hinandens svagheder. Og derfor så sammenholdet lidt også et af de ord, som vi snakker meget om på holdet, og de ting, som der bliver lagt meget vægt på i oplæggen inden kampen, fordi det er sindssygt vigtigt på vores hold, det her med, at vi bare arbejder stenhårdt for hinanden. Og så virker det som om første leg, banen var svær herude, kunne man se, og jeg har også været kigge på den, den ser ikke alt for godt ud, men det virker som om i anden leg, der er ligesom om vi vender os til, at den måde vi skal spille på, og som du selv siger, vi kommer frem til nogle gode chancer også. Ja, altså banen er jo ikke ligefrem det bedste, den kan være i hvert fald, men vi får det ud af det, som vi skal. Vi spiller på den måde, som banen tillader, og egentlig hele anden halvleg, så spiller vi det, vi kan. Vi spiller, når vi kan, og ellers så spiller vi på længere bold, når de går op og presser os lidt højere. Og det giver os de der omstillingsmuligheder, som vi får i anden halvleg. Og Frederik, hvis vi kigger frem mod, der er jo stadigvæk 9 kampe at spille endnu, så må man sige, så kom vi rigtig, rigtig godt fra start i det her nedspil, og vi skal en tur til Vendsyssel, som vi har slået de sidste to gange, vi har været deroppe. Hvordan ser du frem mod de næste kampe? Jamen igen, vi skal kigge en kamp ad gangen, og det starter selvfølgelig mod Vendsyssel. Det er en sindssygt vigtig kamp, som vi kommer derop og spiller, og nu har vi slog dem sidste gang, vi var derop, så det handler egentlig om at gøre det til en succes igen, og så slå dem derop på deres hjemmebane igen. Så masser af optimisme frem mod de næste kampe her, og super stort tillykke med, at du blev kort til kampens spiller. Så lykke med sejren. Ja, tak for det.